I dag i studiet har vi besøg af en stand-up-komiker plus en anden stand-up-komiker plus at jeg er en stand-up-komiker, så det er tre stand-up-komikere, og det er forhåbentlig det sidste matematik, vi skal høre i showet i dag. Der kommer muligvis en surprise guest senere. Det finder vi ud af, alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Ja, velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er selvfølgelig Brian Mørk, og det er mit show. Og i studiet har jeg Thomas Hartmann. Velkommen. Tak skal du have, Brian. Og mit navn er selvfølgelig Thomas Hartmann. Torben Chris, velkommen. Goddag. Og dit navn er Torben Chris. Det er det, det er. Grunden til, at jeg hævede jer så ind, det er, fordi I jo begge to var der på Comedy Aid i slutningen af december, hvor vi samler penge ind til Red Barnet igen. Så de har ikke reddet børnene endnu? Nej, jeg har ikke reddet barnet. Okay. Går penge til noget specielt denne gang, eller er det bare generelt reddet børnene? Det er med henblik på en kampagne, de kører for børn i misbrugsramte familier. Og det skal I lave jokes om under showet? Nej, det skal vi jo teknisk set ikke. Du har jo selv været vært, og det er jo en meget udbredt miskonception, det der med, at folk de tror, vi skal lave jokes om det, vi samler ind til. Mm-hmm. Det kan vi gøre, og jeg vil sige, at vi kan nok bedre tillade os at gøre det lige præcis i den sammenhæng. Men det er jo ikke, altså det ville jo være kedeligt at høre 2 timers comedy om misbrugsramte børn. Det skulle være nogle forbandet gode fritzeljokes. Er der nogle fritzeljokes? Vi har ikke nogen, men der skal nok dukke nogen op. Ja, okay. Nikolaj Stockholm er med i showet. Han har det vel en enkelt, tror du ikke? Who knows? Men du har været, hvor mange har du været vært på Comedy Aid, Thomas? Jeg tror, det er min tredje gang. Okay, har du brugt det før? Nej, det har jeg ikke. Det er jo faktisk kun tredje gang, jeg er med, nærmest er det ikke? Eller fjerde. Og allerede er du vært. Har du set den komme? Var det et mål for dig, da du begyndte at lave komik og tænkte, hey, en dag kan jeg være ligesom Brian Mørk, når han er vært her på Comedy Aid for anden gang? Det tror jeg faktisk ikke, at jeg havde aldrig tænkt på, at jeg ville være vært. Eller har du mange gange tænkt på at være Brian Mørk? Mange gange tænkt på at være Brian Mørk, Hvad kan du bedst lide ved at være Brian Mørk? At du har fået overtalt din kone til, at din søn må få sådan et fedt navn. Ja, okay. Så du vil gerne have dit barn hedder Darwin? Ja, det er jo bare rigtig svært at slippe afsted med, når min svigerfar var præst, og jeg fik en datter. Så det var stort set umuligt. Der er 2 ting virkelig galt med. Hun kunne hedde Darwini. Hvad hedder dit barn egentlig? Hun hedder Mina. Mina Sofia Nielsen. Oh, det er meget godt. Det er sgu meget godt. Så kan hun droppe Nielsen senere, ikke? Når hun bliver træt af det. Ja, i tilfælde af, at der kom alt for mange Mina. Det tror jeg ikke, du skal regne med. Det tror jeg sgu ikke. Det tror jeg bare ikke, du skal regne med. Jeg tror bare, det hedder Mini i flertal. En Mina flere. Mini. Det er ikke muligt. Hvor mange byer er vi i den her gang med Comedy, og hvor er det henne? 3 stykker. Herning, Aarhus og København. Herning, Aarhus og København. Og det er datorerne 27., 28. og 30. som alt. Det er sådan, jeg kunne godt tænke mig, at resten af den her podcast var jeg så, der talte i en kor. Kan vi prøve at ramme den? Det kommer meget an på, hvad du spørger om, vil jeg sige. Så vi skal samle penge ind til Red Barnet, og hvad plejer vi at samle? 1 million eller et eller andet, ikke? Er det ikke nogenlunde lige, vi plejer at samle? Det er jo faktisk efterhånden mere, nu hvor det også bliver solgt til tv, og der er kommet en tredje by på. Kommer det på tv? Det kommer på tv. Og jeg må skulle sige, jeg frygtede dengang, man begyndte på det, at det ville gå ud over live-salget. Altså rigtig bange, hvor du, altså, var du ikke frygt? Jeg var ikke sådan angst, det var ikke noget med søvnløse nætter og svære håndflader og den slags. Men du kan jo heller ikke svede. Altså, du bestemmer, når du vil svede. Jeg kan sagtens svede, men jeg kan også beslutte mig for at lade være. Er det rigtigt? Kan du lære mig det? For jeg kan ikke lade være med at svede. Har man ikke styre sin svedproduktion? Det er svært at sige, hvordan fanden jeg gør. Men det er jo sådan en historie, der virkelig gik efter, jeg havde lavet Hartmann X, min første DVD. Mm. Og der har vi jo ekstra stærk lys på, når vi laver tv-optagelser. Ikke? Så havde jeg sådan en relativt kraftig bommels-t-shirt på, og så en ishockey-jersey i polyester ud over. De her 2 stylister, der var der, de sagde, det bliver en katastrofe det her, du skal rende og duppe dig hele tiden, når du kommer til at være make-up noget. Og så siger jeg så, jeg lader bare være med at svede. Så siger jeg, men det kan du da ikke. Så siger jeg, jo, det kan jeg bare lade være med. Og så Martin Vendt stod der, og så griner han, så sagde han, det skulle ikke engang undre mig. Og så kiggede jeg på ham sådan helt, altså uden antydningen af
det er da for sjov i blikket. Og så sagde han, ej, kan du det, kan du det? Og så lod jeg være med at svede den dag. Så du havde en følelse af, at alle mennesker kunne det? Du blev overrasket over, at alle ikke kunne det? Ja, faktisk lidt. Jeg tænkte, er det ikke noget, man bare kan lade være med? Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke har trænet det op, Hartmann, sådan du kunne lave mønster, sådan du var lige en til at sige, nu sveder jeg et lille hjerte her, og sådan noget. Jamen, det ville jo kræve, at jeg så også kunne svede på kommando, det kan jeg jo ikke jo. Jamen det vil stadigvæk være sejt at løbe en tur, og så komme hjem, og så bare lige kun sådan have svedt en smiley på maven. Ja, eller et logo, og så få penge for det på en eller anden måde, lige Nike. Jamen det skal jo også, altså det er jo inden for visse rammer. Jeg kan ikke løbe en tur, og så komme ind i varmen, og så lade være med at svede. Men sådan under tv-optagelser og den slags, der synes jeg, at man har en form for kontrol over det, og det troede jeg faktisk alle havde. Jamen, min numse har ikke gerne selv. Du har simpelthen set Simon Talbot bare stå op, kæmpe sig igennem det ene håndklæde efter det andet, så bare tænkte, det må være, fordi han synes, det ser smart ud. Jeg troede, det var et stilmæssigt valg. Han må have håndklæder. Fashion choice. Så du havde en følelse af, at du var overrasket over, at alle folk ikke kunne kontrollere sin sved. Det er sjovt, den følelse havde jeg med at kunne give kvinder multiple orgasmer, faktisk. At det kom bag på mig og tænkte, kan alle ikke det? Og det oplevede jeg for nylig. Det var sådan helt bag på mig. Ja, der er nogen, der fumler rundt. Der er nogen, der sjuskepuler, som man slet ikke kan. Det er jo et skønt udtryk. Det lyder som sådan, at man får skæld ud for seksualundervisning. Det er noget sjuskepul, det der. Og det vil vi gerne opfordre alle jer lyttere til. Brug ordet sjuskepule minimum 2 gange den næste uge. Ja, det kan jeg sgu meget godt lide. Det kan jeg godt lide. Det er et rigtig, rigtig godt ord. Hvornår har vi sidst haft sex? Jeg kunne ikke høre, om du sagde hvor eller hvornår. Det er sgu bare et interessant spørgsmål. Begge to, synes jeg. Hvor havde du sidst sex? Jeg tror, det har været i mit soveværelse. Okay, det var ikke så opfindsomt. Nej. Geografisk set i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad du lavede selvfølgelig. Det kan godt være, det var vanvittigt opfindsomt, det du havde i gang i. Nej, men geografisk set var det ikke så opfindsomt. Nej. Hvad med dig, Torben? Sikkert også i Hartmanns soveværelse. Faktisk på præcis. Så faktisk var det var lidt opfindsomt. Præcis samme tid. Det var overraskende opfindsomt, egentlig. Nej, det jeg skulle sige, at i forhold til, at jeg har en kone, som jeg rent faktisk er glad for, så er det sagt mig godt nok længe siden. Altså, det den der unge der. Ja, det tager sgu ret meget af. Kortslutter, også fordi hun sover stadigvæk inden ved os. Ligesom om det der impulsive noget, hvor man lige gik i seng og lige tænkte, skal jeg ikke lige tage min aftenhånder i dig? Det er ligesom om, at det virker ikke rigtigt, når der bare ligger en baby på fodet. Skal jeg tage min aftenhånder i dig? Jeg er jo en romantiker. Ja, det. Hvornår var det, du blev gift? Hvornår var det? Det er 2 år siden. Hvordan friede du? Det var sgu ude på... Så sidder du her og afslører, at du ikke har set Men's Room 2. Ja, jeg har ikke set Men's Room 2. Ja. Det skal vi snakke om bagefter. Ja. Ej, der var jeg all in med at få logget hende ud på Vestkysten, og vi var i sommerhus. Vestkysten af Danmark, eller Gaza? Nej. Det er stadig ikke nyde, du snakker med. Og så, det var sgu med champagne frosset ned i isblokker, som jeg havde gravet ned i glitten i forvejen. Og, altså på stranden? Ja, på stranden, ja. Wow. Og så lige ud, og så lige i solnedgangen skærer, og da hun sagde ja, så lige... kold champagne op af sandet, og jamen, det kørte. Men det var gravet ned i en isblok? Jamen, det var, fordi den skulle være kold. Jeg blev nødt til at grave den ned om natten, mens hun sov dagen før, jeg ville fri. Så du forlod hende i hendes ægte seng? Præ-ægte seng. Og så tog du ud om natten for at grave en isblok ned? Ja. Jamen, kunne du så få champagne ud af blokken? Ja, fordi så lå den jo stille og roligt tøet op. Ah, okay. Så jeg gravede den jo ned sådan 10 timer, før jeg skulle bruge den. Det er jo faktisk derved, det køler allermest, Brian. Det er ikke isens temperatur som sådan. Det er faseovergangen fra fast form til flydende form. Det kræver termisk energi. Når den smelter sig. Ja, det er rigtigt. Jeg ville sagt det selv, hvis du ikke havde sagt det, faktisk. Så havde jeg lige nævnt det. Græd hun af lykke og rørelse? Ja, det tror jeg faktisk, hun gjorde. Gjorde du? Nej. Hvornår græd du sidst? Det er vel for at være i forbindelse med et eller andet. Jamen, jeg spurgte ikke om, hvad forbindelsen var, jeg sagde, hvornår. Jamen, det kan jeg da ikke huske. Det er et eller andet på tv, sikkert noget, hvor de har skudt Jack Bauers kæreste. Og så bliver jeg jo rasende, altså. Jeg tror sidst, jeg græd, det var, da Sofia kom ud af laden i The Walking Dead. Ja, det var fandme også rørende. Det var også lidt rørende, faktisk. Ja. Ja. Og der tror jeg også, jeg fældede en tår. Ja. Man havde håbet, hun var blevet derinde, ikke? Men I har lavet 2 shows før den her comedy. I har nu lavet Men's Room 1 og Men's Room 2. Ja, Men's Room 1 hed bare Men's Room, fordi der vidste vi ikke umiddelbart, at der ville komme 2, men vi fandt rimelig hurtigt ud af det. Og det er et show, som handler om mænd,
Nej, det handler egentlig mere om kvinder, og hvordan vi ser dem. Aha, aha. Hvordan? Og så karikeret en lille smule, ikke? Det er ja, også derfor, vi har overskæg, det er, fordi det er jo sådan en lidt oppustet virkelighed. Men altså ligesom alt muligt andet comedy, det ved du også, altså det tager jo altid udgangspunkt i, hvis der er et eller andet, som bare ikke giver mening. Og der må man jo alligevel sige, at der er jo rimelig mange steder, hvor kvinder måske ikke har en helt stor logik at have på i de der ting, de foretager sig. Og det er sådan set det, de der shows handler om. Og det, der var meget overraskende, det var jo, at kvinderne var klar over det. Det var både overraskende og også lidt irriterende i virkeligheden, fordi at de kom jo så hen efter showet og siger, ah, det er rigtigt det der, det gør jeg også. Det var, det, og du var fuldstændig ret på ting, hvis du er opmærksom på det nu, så stop. Så begynd at leve dit liv som et rigtigt menneske. Ja, for det overraskende var, I står på scenen og peger ret meget fingre af kvinders dumhed. Ja. Og ret mange af jeres publikum har været kvinder, er det ikke rigtigt? Jo, der var, altså de første 14 dage, vi lavede ind på Comedy Zoo, der var historisk mange kvinder derinde. Og de har jo taget det med oprejst pande og godt humør og god selvironi. Det er ret imponerende. Så I har lært danske kvinder noget om, hvordan de er dumme, og hvad de burde gøre om? Jamen, vi har ikke lært dem, fordi det ville kræve, at de har rettet sig efter det. Vi har bare fortalt dem det, og så har de sagt, ja, vi ved godt, vi har det, men det er meget godt set af jer. Og den pointe, du kommer med der, er jo blevet understreget op til flere gange. Her i show nummer 2, der lavede Torben en ret lang bit om clutch, som er en tåbelig taske, der ikke har noget håndtag. Mm-hmm. Og hvordan nogen de forsøger at retfærdiggøre et dumt valg ved at sige, jamen den har faktisk været dyr, og det gør det bare endnu dummere. Og så skete det hvad? Hvor mange gange? Det skete jo alligevel 6 flere eller 7 gange. Hvor folk kommer hen efter showet og siger, det kan godt være, du har ret i alt det, du siger med en clutch, og den ikke giver mening og sådan noget. Men den her, den har faktisk været mega dyr. Den koster 20.000. Men det hjælper jo ikke noget. Du skal jo ikke stå og give mig ret i, at det er en lortopfindelse, og så blærer du med, at din har været dyr. Det giver jo ingen mening. Ja, det er sjovt. Man kan købe de her shows på DVD, kan man ikke? Jo. Eller kan man downloade dem, eller hvad kan man gøre? Både og. Ja. Både altså, man gør begge dele til det bedste, ikke? Altså, det, der støtter jer bedst, er, hvis man køber DVD'en og downloader den. Ja, men vi tilgiver en enten eller. Okay. Men det, der faktisk er sket ved de der shows, når man er rundt med dem, det er, at mange af de der ting, så, altså det er publikum bagefter, der kan jo komme og fortælle en præcis lige så god anekdote. Altså vi havde jo en historie, hvor jeg snakker om det der med, at kvinder, når de diskuterer, så diskuterer de tit for at få ret, og de argumenterer ikke ud fra en form for logik, og så, det har jeg så eksempler på i showet, og så kommer der et fantastisk eksempel, hvor så kommer en mand hen til os, i Odense, fortæller, at han har været i biografen på first date med en pige, og de har været inde og skulle blande selv slik. Og så siger hun, du skal lige slå knude på posen, når du vejer det. Så siger hun, hvorfor det? Fordi så vejer slikket mindre. Hvorfor det? Og så havde han jo sagt, og så forsøger han sådan at sætte ind i tankegang, er det fordi du sådan tænker noget med en ballon, men der er jo ikke nogen opdrift i atmosfærisk luft, du kan ikke, der skal jo være noget tryk derinde, og sådan siger, men det virker, siger hun så, det virker. Så siger han, det gør det ikke, men kan du ikke bare gøre det? Så siger han, ved du hvad jeg kan gøre? Jeg kan lægge den på vægten, og så kan jeg lige binde knude, og så kan vi se, om det gør nogen forskel. Okay, så går han ind, og så gør han det. Og så siger hun bare, ja, men det virker nogle gange. det kan du ikke binde jo. Det er en fysisk lov, der gælder under særlige omstændigheder. Det er arbitrære fysiske lov, vi alle sammen kender, ikke? Det er jo skide til, og det sker jeg, at det der eksempel der med, når kvinder de vil have ret, det er simpelthen kommet så mange kvinder til mig bagefter og sagt, det er virkelig rigtigt, det gør vi, det der, men det er jo også bare fordi, man ikke vil tabe ansigt. Hvordan taber du ikke? En nemmere måde ikke at tabe ansigt, det er faktisk at have ret ud for fakta og logik. Ja, at tænke sig om. Eller give sig, når der bliver argumenteret over det. I min bog, og jeg har rent faktisk lavet en bog for ikke at have noget imod at sige det her, der synes jeg, at man taber væsentligt mere ansigt ved at sidde og holde stedigt fast i noget, selvom det beviseligt er fundamentalt forkert, Sande Søndergaard. Ja, det er bare lige undskyld, jeg ved ikke, om der er to ord for meget i den sætning. Og man bliver jo aldrig klogere så. Så man tænker, nej, nå, men jeg er så klog, som jeg vil være nu, og du skal aldrig lære mig noget nyt. Nå. Det er helt dumt. Her inden pausen, så vil jeg gerne lige have, at vi faktisk tager en runde, hvor vi snakker om det dummeste, vi hørte en kvinde sige. Thomas? Der er det lige før, jeg må citere dig. Men noget, der er interessant, det er, at nogle gange, så er ens tolerance over for kvinder og deres tåbelighed, og det kan godt være, at det er noget, der går den anden vej også, jeg ved det ikke, men det er jo sådan, tolerancen er jo ligefrem proportional med kvindens lækkerhed. Og en gang for mange år siden, der datede jeg lidt rundt med en pige, og det valgte jeg at gøre i 6 dage, efter at vi havde spillet Trivial Pursuit, og hun på spørgsmål om, hvad det største landlevende pattedyr, der nogensinde havde eksisteret, det var, svarede, King Kong?
der blev jeg alligevel hængende næsten en uge efter det, og så kunne jeg bare mærke, at det går sgu ikke, det går simpelthen ikke det der. Hentede du til min stand-up joke, der er baseret på virkeligheden med, at jeg har spillet Trivial Pursuit mod en pige, som ja, efter hun tabte sagde, og det er en sand historie, Bastard sagde, det er jo klart, du vinder, når et spørgsmål er baseret på fakta. Der var også den amerikanske, der havde fortalt om alle de her problemer, de havde med indianerne, der løb ud af reservaterne og lavede kriminalitet og sådan noget, hvor hun så til sidst siger, do you have the same problems with the Vikings? Vi har nok det samme problem i Danmark. Tom? Jeg ved sgu ikke, jeg havde engang en, eller min storebror har en ekskæreste, hedder det jo så, hun påstod, at guldfisk kun kunne leve i præcis 27 grader varmt vand. Den havde en lang diskussion med, det synes jeg fandme, det var irriterende. Testede I det? Jamen det var helt unødvendigt, fordi vi sagde, det kan de godt jo, fordi at vi havde en havedam, og de svømmer rundt ned under isen, det var vinter. Og hvor tænkte hun jo så også bare, og så var det der, hun bare sagde, jamen altså, men så er det jo ikke rigtig guldfisk. Og går ind i diskussionen og siger, men... Du mener, der er en race af fisk, der kun kan løbe i præcis 27 grader varmt vand. Hvordan skulle de have udviklet det? Der er jo ikke noget sted fra naturens side, et sted i verden, hvor der altid præcis er 37 grader varmt. Men det var igen det der. Der var ikke nogen argumentation for det. Det var bare døde ører. Så er det bare ikke rigtig guldfisk. Rigtig guldfisk. De fine guldfisk, de har altså udviklet sig igennem. Dem, der er lavet af ægte guld. Ja, helt skrøbelige guld. Det ville jeg have nemmere. Det ville jo ikke blive mere eller mindre dumt af, at hun påstod, at guldfisk var lavet af ægte guld og stadig kunne få mere. Kæft, det er dumt. Jeg havde en kæreste på et tidspunkt, som jeg sagde, at jeg havde ondt af heste, fordi de skulle slæbe rundt på mennesker, og det synes jeg egentlig var lidt uværdigt og lidt sødt. Det er derfor, jeg altid bliver glad, når jeg ser en hestetransport. Det er, nu har de slæbt rundt på os i århundreder. Jeg synes, det er fair, at der er nogen, der giver hesten et lift. Det var ikke det rette. Jeg sagde til hende, at jeg synes, det var unfair, at mennesker skulle slæbe rundt, fordi i forhold til en hests vægt, der vejer vi alligevel en del. Altså, vi er jo en tredjedel hestens vægt eller sådan noget, så det er ret meget at bære rundt på. Hvortil hun svarede, jamen Brian, du skal tænke på, de er jo lavet til det fra naturens side. Jeg er næsten overbevist om, at vildheste ikke går rundt, bare løfter rundt på ting på ryggen, bare fordi at de skal på en eller anden måde. Det er ikke noget, de evolutionære har udviklet og tænkt, hvordan kommer vi videre herfra? Ja. Hvis vi nu giver menneskene lift, så kan det være, at de på sigt begynder at opdrætte os. Hvis vi nu er rigtig flinke overfor dem, så kan det være, at de slår køerne og grisene ihjel, men ikke os. Ej, jeg har fået sådan en konveks ryg, hvad gør jeg ved det? Vi holder lige en kort pause, så kommer tilbage med Thomas Hartmann og Torben Chris, og en tredje surprise-gæst. Og surprise. Betyder en overraskelsesgæst. Woohoo! Vi holder en pause. Le grand surprise. Ja, det er meget skægt at sidde og høre podcast hele tiden. Jeg kunne også gøre det 24 timer i døgnet, hvis jeg havde muligheden for det. Men nogle gange har man bare brug for noget andet, man kan grine af. Hvad kunne man gøre? Man kunne for eksempel gå ind på TV2 Play. Der ved jeg, at der er en rigtig, rigtig skæg og uhyggelig tv-serie, der hedder Den Anden Side. Det er en tv-serie, der kørte på Zulu for nogle år siden med Rune Klan og Magnus Milang i hovedrollerne. Den er 6 afsnit lang, den er umådeligt morsom, og den er også samtidig uhyggelig. Den Anden Side på TV2 Play. Nå ja, og så er den skrevet af Brian Mørk. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. I studiet har vi stadig Thomas Hartmann. Velkommen, skulle til at sige hej. Hej. Og Torben Chris, tak fordi I er. Og så har vi fået en overraskelse i studiet. Det er en mand, som jeg personligt aldrig nogensinde har mødt før. Velkommen til dig, hvad hedder du? Moin. Mikke. Mikke, velkommen til Mikke. Det lyder som om, du er et sted fra Sønderjylland. Ja. Hvorhen i Sønderjylland? Har boet forskellige steder i Sønderjylland, har boet lige syd for Hasle, har boet i Sønderborg, men for det meste så prøver at flytte rundt, fordi det er folk, de er det mig, så jeg har flyttet en del. Folk er efter dig simpelthen i Sønderjylland? Det kan man sige. Nå, er der ikke også nogen, der er foran dig? Nej, jeg prøver ikke at flytte af det andre mænd, men jeg prøver at flytte fra andre. Ja. Okay. Kan vi komme ind på, hvorfor folk er efter dig? Er du upopulær? Jamen, det handler en lille smule om, at vi er tilbage i omkring 1980. Der har jeg et større forbrugerimperium. et forbryderimperium? I 1980'erne? Ja, det kan man sige. Og det er jo faktisk det, at kende Thomas og Torben. Ja. Så du kender... Thomas og Torben? Ja, vi er jo gamle kammerater. Nå. Fra 80? Er det 80? Ja, men fra 80 og fremad i omkring 10 år.
Og så var det, at de unge mennesker, det her, de er, altså, jeg er en, der var, en bit... Ja, der var Torben jo 3 år gammel. Ja, men det som det var, det var, at jeg er en del ældre end de to. Ja. Så på det tidspunkt, der rekrutterede jeg en del rundt omkring i Danmark, og samlede den lommetyve. Helt Oliver Twist-agtigt, skulle jeg sige. Ja, de kalder mig Fagin i Sønderborg. Ja. Så jeg rekrutterede en del unge mennesker, og der var blandt andet Thomas og Torben, var navnet af dem, som var rigtig talentfulde dengang. Vi smuglede en del også, og smuglede forskellige ting. Vi smuglede spars og kach og spækpøls, ja. og del til Yamaha Puk og det hele. Vi smuglede alt muligt, og der var de meget talentfulde, de to drenge her. I historien med Fagin og er det Oliver Twist, hvor de er lommetyve? Det tror jeg, det er. Jeg kender ikke den historie. Nå, men der har de, og det er i London tilbage i 1890'erne, der har de alle sammen øgenavne. Der er en, der hedder The Artful Dodger, for eksempel, som er hans øgenavn. Havde du øgenavn til dine protégéer, kan man sige? Vi har øgenavn til alle, der var med i banden, ja. Ja. Hvad var øgenavnet på Thomas Hartmann og på Thomas Twist? Thomas var Thomas Twist. Ja. Og Torben var Torben Twist. Ja, og de var så, de kunne simpelthen stjæle for dig, de her sådan, små drenge. Jamen, det var alle former for kriminalitet dengang, og det var smugling, som jeg sagde, vi smuglede en del, både syd for græns og nord for græns, og smuglede Toblerone, og vi smuglede alle mulige ting. Var det derfor, at min proktolog for nogle år siden fandt et hakket stempel fra en puk trik her, altså op i min tolvfinger? Altså, det var jo noget det, Thomas, som du kan huske, vi blev en del uenige om, og vi kom hjem fra en tour, vi var i Hamburg, vi kom til Bach. Og du var i Hamburg, du kom tilbage, og vi prøvede at samle maskinen. Ja, ja. Og så manglede der noget, ikke? Og det var derfor, det var vældig, at vi kan snakke om det i dag, at vi kan sige, der var manglet dele. Og hvis du siger, at du har fundet de dele senere, så giver det jo mening. Så du har simpelthen troet dengang, at de har solgt nogle af de her dele videre, eller har gjort et eller andet, som... Ja, kørt de drenge temmelig hårdt, altså, ja. det må jeg sige. Ja. Er det her, Thomas og Torben, er det noget, I sådan, kan I huske det her? Altså, jeg var meget ung jo, så jeg kan jo ikke... Jeg kan ikke huske ting, for man er 3 år gammel, nej, ikke? Nej, det er, nej. Men, altså, men jeg synes ikke, det virker decideret usandsynligt heller, nej. Ikke? Men, så. Jamen, du kan house lige omkring Give, hvor du er vokset op, ja? Ja, ja. Ja, vi smukkede ind i Løftpark, det. Ja, det kan jeg. Vi smukkede... Zebra-ben ude, og vi smukkede... Ja, det er selvfølgelig ret nok lige det med zebra-benet, kan jeg faktisk godt huske. Ja, altså så det var jo... Men du var meget, meget talentfuld, og det er derfor, det smerter mig, at du aldrig rigtig blev hængen ved det. For det virker som om, at det, du kunne have blivet bedre som smukkel, end som du kun som komiker, tænker jeg. Ja, det tror jeg egentlig også. Så du tænker, at han kunne have overtaget dit firma, når du selv skulle på pension? Hvor gammel er du selv? Jeg er 65 år. Ja. Ja. Så du kunne godt tænke dig, at have en, der kunne overtage imperiet? Ja, det var jo det, som var, det var som var tanken dengang, at man skulle opdage de her unge mennesker, at de kunne tage over, når jeg stoppede. Og som Thomas var jo specielt med analsmugling. Det var meget, som han sagde, det var en hel knallert, det var væk. Han tager jo hele knallert. Ja. Du kunne også, Torben, du har jo også noget af det, som du var god til. Nu dæmmer det. Nu kan jeg huske, at du på et tidspunkt har sagt, selvom man er der bus, kan man godt have knallet i røven. Det var noget af det, vi sagde til hinanden. Og man kan sige, du har noget træning, og man siger, prøv at høre, Thomas, det er rigtig godt med den her puk, men du har en mælkekasse sættende over af rev. Der ser en mælkekasse over af revne, så du skal have den længere op, ikke? Det var du god til. Du nævnte, at Torben Christ nogle gange smuglede zebraben. Er zebraben et teknisk term for et eller andet, jeg ikke ved, hvad er? Ja, det kan man sige, ja. Det var en af det, og der var jo ikke... Der var nogle af de unge mennesker, der arbejdede i Givskole Løftpark, og dem kaldte vi zebraben. Dem kunne vi smakle ud fra Løftpark. Så I smuglede unge mennesker ud? Ja, der var ingen, der ville arbejde der. Så vi hjalp dem ud. Aha. Men de her drenge har jo så ikke på noget tidspunkt... I har ikke haft problemer med politiet og ordensmagten siden, har I det? Eller har I... Nej, altså jeg spørger, hvad er det sidste kriminelle, du har gjort, Thomas?
Hun sagde, hun var over 15. Men hvad er det rigtigt? Altså, det er godt gjort, Thomas. Jeg tror faktisk, at det sidste kriminelle, jeg har gjort, det har nok været... Altså, hvis vi ser bort fra sådan noget som hastighedsforseelser og den slags, og det har endda ikke engang været nogen voldsomme nogen af slags. Men så tror jeg, vi skal helt tilbage til mine teenageår, hvor jeg udtrykte mig på skrift på togvogne og lignende. Ah, du var en graffitør? Jeg var en graffitør. Ja. Tom Gliss? Ja, blufærdighedskrænkelse. Surprise. Og det er ikke så længe siden, egentlig. Nej, det er det ikke, nej. Nej, det var noget med, at vi var på festival, og så lå der en minigolfbane, og så tænkte vi, det der hul nummer 4, det er nøgenhullet, ikke også? Jo, det er helt sikkert. Det måtte man sgu ikke. Men det var noget, der var med Torben fra helt, for han var helt bedre, at han kunne gemme alting, selvom han var fuldstændig nøgen. Man kunne gemme alt på Torben. Det er også nærmest altså, den bedste måde at gardere sig imod lommetyveri. Ja. Men det er jo også noget, der hængt ved i senere alder. Det der noget der. Men mindre man er en kænguru, så giver det ingen garantier. Det der, for folk kommer ikke tæt på en, der er nøgen. Tænker, så holder vi lige lidt afstand. Ja. Så kigger de ikke særlig godt. Du har jo undgået en røvfuld på den måde. Ja. Hvad er det for en historie? Nå, men... Flere gange? Ja, det er faktisk sådan en flertrinsraket. Men det startede faktisk, hvor jeg var provokerende, da jeg var unge og gået i byen. Jeg provokerer aldrig til slagsmål. Det var ligesom min mentor. Man må godt... Det er da altid svært. Det er da altid svært. Provokerende, men ikke til slagsmål. Og så havde jeg stået i en eller anden bar, og så havde taget en fyr på røven sådan flere gange. Så var det ligesom en klaske ham med røven, og han rasende siger sådan, så går du fucking med udenfor. Og så gik vi udenfor, og så... Og så sagde han, det er fint, du stopper bare her. Så sagde han, du ikke længere væk, vi står, altså, det er jo lige uden for diskoteket. Så han, det er fint her. Nå, siger jeg så. Så tager jeg min bukser og min underbukser af. Så siger han, hvad fanden laver du? Så siger han, det er jo, hvad havde du regnet med, der skulle ske? Og jeg stod og tager det på røven hele aften. Hvad tror du? Hvorfor tror du, vi gik ud? Og så kommer nogle af hans venner, og så ligesom er med på det, så, og han står og forklarer, hvor provokerende jeg har været. Men de var helt færdige i grin, og så er det en af dem, der siger, men du kan jo ikke slå på en nøgen mand. Og den har hængt ved. Og så var det der flere, altså år senere, hvor det var helt uforskyldt, hvor jeg stod i en bar og bare kom ind i de der situationer, hvor der var en, der bare ville tæve mig. Altså en af de der virkelig, kigger du på min kone? Nej, siger du, min kone er grim, eller hvad? Altså det var slet ikke noget at gøre, hvor jeg bare sagde, men jeg kan godt mærke, at du har tænkt dig at slå på mig, uanset hvad jeg gør nu. Du skal bare vide en ting. Du kommer til at slå på en nøgen mand. Så løb jeg bare lidt tilbage af diskoteket, så tog bare alt mit tøj af, lynhurtigt. Så lagde jeg mig bare ned ned foran barn, bare med korslagt arm, så stod han bare, men og så valgte jeg simpelthen bare at forlade bodegaen. Bare tænkte, det kan jeg jo ikke gøre noget ved. Og fik du en bifald, eller? Nej, man ville ønske, at der var sådan en slow clap-agtig stemme. Ja, ja, ja. Men folk var mere sådan, fordi folk følger ikke med i samtalen. De tænkte bare, hvad fanden skete der derovre? Ja, ja. Var det et vedmål, eller hvorfor? Så rejste de op til tøj på igen. Men det var jo derfor, tyskerne bare kunne invadere os, altså uden de helt store problemer i starten af 40'erne. Det er, fordi der er så mange tyske nudister. Så vi forsvarer det. Mikke, har du selv været i konflikt med ordensmagten i... Det er jo ret mange år, du har været kriminel. Ja, det har været en del år. Men når man siger, at skifte hele tiden, at flytte hele tiden, og så har jeg jo de her unge mennesker, som hjælper mig. Du har fået nye unge mennesker. Ja, jeg har fået hele tiden nye unge mennesker. Fordi at du havde en særlig teknik til at lokke. Hvordan er det, du får lukket børn ind i dine folk der? Vi har ikke så mange gade hjemløse børn. Nej. Her i Danmark. Nej, altså jeg har arbejdet mange år som pædagog, og jeg har arbejdet som i et cirkus også. Aha. Og der kommer mange børn, mange børn, og mange forældre er faktisk lettet, når man tager deres børn der. Så de tænker, hvis vi ikke kan finde dem, fint. Vi har en møgbæraften. Ja, ja. Så der, og det var jo, det var møg tidligere, at vi, med Torben, og det var en anden historie med Thomas, men med Torben, altså det var Tivoli, og hans forældre, og Torben, han har altid været en plachmos, så han sagde, at være kandifloss, og det skal være noget, og være et her tøj på, og jeg tænkte, okay, og der tager vi ham med. Og hans forældre var klar. Det var vældig, det var en stor lettelse for dem. Hvor længe var du sammen med Torben? Og det var fra omkring 80 til 88, ja. Og så er han nået at blive stor jo alligevel, kan man sige. Og han er stor. Han er en stor dreng. Ja. Ja, ja. Hvor gammel var du, Thomas, dengang? Tilbage i 80? Tilbage i 80. Altså 1980, der var jeg 11. Jeg så ud cirka, som ja, jeg gør nu. Ja, 1980, ja. Thomas er jo fuldstændig ud, som han gør nu. Ja. Ja. Han blev en form for leder.
blandt de unge drenge, der var Thomas Lerdt, fordi de tænkte, at han kunne være min far her med. Ja. Og det Lind er en, der kunne være deres far. Hvor mange børn har du sådan under dig? 200, tror jeg. 200 børn, som stjæler for dig, og som smuler ting for dig? Det, ja. Ja. Men, ja, der er mange, hvis du følger med i medien og sådan noget, det er folk, der siger, at det er Roma, og det er folk fra Østeuropa. Nej, det er mine børn alle sammen. Alle sammen? Ja, ja. Er det jer, der stjæler de der kobberkabler hos DSB også? Ja, som flasker og sådan nogle ting, ja. Stjæle flaske. Ja, men også kobberkablerne hos DSB? Masser af kobberkabler, ja. Ja. Triktyverier? Ja, det er hele togvognen nogle gange, ja. Laver I triktyverier mod pensionister og deres vej? Ja, men det er nogle dårlige trick. Altså, vi det er... Hvad er du nævn tre trick. Hvis du lige kan forklare os, hvad tre tricks er, som vi bruger til... Vi har... Det kan du huske, Tom. Og vi har den, som hedder gummian, som er, at man kommer ind, man bryder ind, man venter ved folk, man ser ind af folks vindue, man venter til, de går i karbejde, og så kommer man ind... Hvad? Jeg kan mærke, at det tager hårdt på dig. Du rører men nu. Jeg mindes jo bare, hvor god Torben han var til det her trick. Ja. Man bryder ind, mens de karbejder. Han står gummian med. Og så den lille dreng, det, så Torben han kommer ind og siger, jeg har en gummian, kan jeg komme med i bag? Ja. Mens Torben han hopper i bag. Og han får lov til det simpelthen. Ja, han er en sød lille dreng. Du har set ham, hvem kan stå for den lille dreng? Ja, ja. Han står gummian, alle vil have stået gummian. Torben hopper i bag, vi sjæler alting. Og der er hygge i bag, og der er gummian, og det bliver så fint. Og så kommer jeg ind og siger, hvad laver du med min søn? Og min gummian, så og tager gummian. Tager gummian og tager Torben med. Og når folk så kommer ud og tænker, de har tørt sig, de har sabo det hele, tænker, hvad skete der, hvor fanden er gummian, den lille dreng? Så alting er væk. B.O.O. Det er hi-fi, og det er folks køkkenknæf, og det er hele meget. Vi har taget det hele. Hvad er det B.O.O. står for? Det står for beauty. Og beauty og oldsager. Og det var det ene trick. Du mangler stadig to af jeres rigtig, rigtig gode snudetricks. Hvad var Thomas god til dengang? Med, Thomas han lavede hans primære trick, det var den, vi kaldte Storch. Som var, at Thomas han klædte sig ud. Thomas kan jo kun ligne Thomas, og han har lignet sig selv de sidste 40 år. Ja. Så Thomas kan kun ligne Thomas som menneske, men som fugl. Altså du siger, han kan imitere mange forskellige fugle, eller hvad? Ja, det er rigtigt. Ja. Men hvad gik tricket ud på, altså, hvis du kan prøve at forklare? Ja, det gik jo en lille smule ud på, at Thomas han klædte sig ud som stork, og så stillede han sig ind i folks haver, og så ventede han, og folk de tænkte, der kommer storken, det er jo et godt tegn. Ja, så tænkte de troede, de skulle have børn jo. De troede, de skulle have børn, og det skulle de slet ikke. Så Thomas han stillede sig i haven og ventede, til de kørte væk, og så stjal vi hele lortet. Ja. Må jeg spørge, hvorfor? Hvorfor klæde sig ud som en stalker og stå i deres have? Hvorfor? Nu er jeg ikke ekspert selvfølgelig på det kørte område. Hvorfor ikke bare vente til de kørte væk? Du var nødt til, Thomas, det kan du også forklare, altså man er nødt til at komme tæt på jo, man er nødt til at komme helt tæt på, så man kan se inden jo. Men hvad, Thomas, hvad var det, der gjorde dig så god til at spille stork? Altså først og fremmest erfaring. Det var det hele startede med. Jeg havde jo faktisk, det begynder sådan så småt at pible frem nu, men i forbindelse med, at vi smuglede, der arbejdede vi jo på en måde, hvorpå at vi kunne smugle babyer fra Tyskland og så ind over grænsen, uden at folk stussede over det. Mm. Og der fandt vi ud af, at storken var jo
Altså, ja, ingen kigger to gange, ingen kigger to gange, når der er en stork. Altså, de første forsøg var jo voldsomt mislykket, fordi når folk de ser, der kommer en imu med en, med en baby og en strus, altså jeg kan huske, hvordan Træsko-storken, den var en forkert stork, folk de tænkte, den stork, den hører til i Afrika, det er slet ikke, det passer ikke til det her. Så hvor mange fugle var I igennem, før I nåede til den sort-hvide stork? Jamen, det er jo svært at sætte tal på, fordi Det var jo sådan nogle underlige amalgamer. Jeg var jo på et tidspunkt noget, der mest af alt lignede en pelikan med et tukan næb. Ja, ja, men ja. Det var jo, det hele var jo et forsøg på storken, så det var jo sådan en form for evolution. Og så til sidst, så var den der bare. Det, så var den, og så er det storken. Så tog jeg brillerne af, og der var den. Ja. Skulle aldrig have haft de briller på. Det var, men det var det med at flyve samtidig med, at du fik insekter, når de øjnede. Ja. Det var noget værre, Chris. Men i virkeligheden så, det tragiske udfald af historien var jo, at storken jo næsten endte med at uddø. Men i Thomas var den sidste stork. Thomas var den sidste stork i Danmark. Men det var jo også på grund af, at folk simpelthen begyndte at forstå, at der var noget suspekt ved storken. En stork i haven kunne godt betyde tyveri, og så skød de. At når storken kom, så mistede de deres møbler simpelthen, og så begyndte de at skyde. Det var altså også bare, det var en hård fremgangsmåde, fordi indimellem, hvis jeg for eksempel lå og ventede på en skorsten, og folk de stod og spejtede op på mig, og jeg tænker, det kører det her, ikke? Så lander der måske en handstork i bunden bag mig, og der bliver jeg jo nødt til at blive i rollen. Ja. Men der var møg rummelig tilbage til, så det gjorde ikke så meget. Men det var også lige præcis det, at svagheden var, fordi ofte så forsvandt den mandlige stork jo lige for øjnene af folk. Ja. har hørt folk, vi ventede i en vagtvogn, udenfor vi hørte folk sige, at den stork lige kravlede ind i den anden stork, hvad foregår det her? Og der blev det mistænkt lidt. Ja. Hvad kaldte de det? Det havde en term. Storkrisen. Hvor risen betyder kæmpe på tysk. Okay. Det var to tricks, men jeres mest berømte trick, det som gjorde dig til en form for, hvad kan man sige, leder inden for det kriminelle Sønderjylland. Hvad var det for et snydetrick? Ja, men det var den, som vi kaldte for gråsbogen. Ja. Alt er med fugl. Og vi kan lave det gråsbog, fordi man har jo den, som hedder, halve fem fugle i hånden, end en ti på tight. Det er det, man siger? Ja, det er noget med fugle. Okay. Og så har vi en flok af drengene, sættende og tagryk og ventet. Og vi kom forbi og smed korn, majs, ærte, sådan noget. Og så lavede de her drenge, de fløj ned, de hoppede ned fra tag, og så løg som om de spiste korn. Var det klædt ud som fugle, eller var der bare børn, der hoppede ned? De var klædt ud som... De var vældig beskidt, altså, så det lignede gråsbord alle sammen. Ja. Så de fløj ned, og når så alle folk kom ud og sagde, nej, der er fugle over det hele, så var de også fodret de drengene med korn. De alle sammen løb ud med foder. Alle løb ud af husene og ville fodre de her drenge, og der stjal vi hele lortet. Ja, så det du siger, det er, at folk i Sønderjylland, de var... Jamen, så optaget af fugle, kan man sige, at hvis de så, at der var fugle udenfor, ja, så kom de ud. Så var de nødt til at løbe ud af deres hus med deres madvarer og kasse. Det gjorde de meget. Men det var kun noget, der virkede i Sønderjylland. Ja, det var svært. Det var svært, når du kom hen til København, hvor du kan se, at folk kom ud, og så har de bat med, og de har kølle og noget værk. Ja. Og der var mange drenge, der kom vældig alle steder. Det var ikke så vellykket, som det var i Sønderjylland, hvor folk... Lille smule med naiv. Men nu, det her det er jo, Thomas og Torben, det er noget, I har lagt bag jer nu. Jeres kriminelle løbebane har jo ændret sig lidt, kan man sige. Ikke? Har I selv været udsat for noget kriminelt siden? Hvor man kan sige, I har fortrudt, at I har gjort det her, da I var unge, hvor I tænker, sådan føles det at blive udsat for kriminalitet. Jeg har fået stjålet et par biler igennem tiden. Et par biler? Ja. Og fundet fuglefrø og fuglelorte der, hvor de burde have holdt. Og jeg har altid tænkt, at det var fortiden, der indhentede mig. Ja, ja. Altså klar at få bløffende frisag på, altså ud over tæsk selvfølgelig. Men det ved jeg ikke, om det tæller som rigtig kriminalitet, det bare hærværk, når det er mig. Har du fået tæsk mange gange? Ja, jeg har jo brugt til at give. Det var dengang var det den kommune i Danmark, der havde mest vold på indbygger. Og det var altså en lille kommune, så altså der fik man jo. Det blev man jo nødt til, at det var en form for turnusordning. Hvis du skulle prøve at give mig et tal på, hvor mange gange du har fået røvfuldt, hvor mange gange? Det ved jeg ikke. Altså, det er da over 20. Er det helt seriøst? Over 20 gange har du fået røvfuldt? Ja. Hvor mange gange har du givet røvfuldt? Det ved jeg ikke. 5-6 stykker.
Aldrig når jeg har, aldrig nogensinde slået først på nogen. Det er ret, jeg har aldrig nogensinde op at slås i mit liv. Men det har måske noget at gøre med, at jeg ikke er så provokerende, som du er. Jeg tror mere, at det er sådan noget... Altså, jeg har jo ikke været oppe at slås i København nogensinde. Det er jo meget mere fredelig by. Ja, altså, det kan også hænge sammen med, at folk ved, at din bror er en galning, der vil komme efter dem, hvis de... Alle mennesker ved, at min bror er en galning, når jeg er ude i provinsen. Thomas, du er også oppe at slås? Ja, jeg er opvokset på Amager. Det kunne ikke rigtig undgås. Giv mig et tal. Kan du slå Torben Chris? Ja, det er sgu nok sådan den omvendte ratio, var jeg lige ved at sige. Og du har tævet 20 mennesker og har fået tæsk 6 gange. Jeg har egentlig altid klaret mig sådan forbløffende godt, også min relativt beskidende størrelse taget i betragtning. Jeg var meget lille dengang, men jeg var hurtig af helvede til, og jeg var god til at også at stikke af og bare dukke mig og undgå. Nå, men det er også nok godt, at du har dyrket kampsport og alt muligt fejl. Det begyndte jeg faktisk først på, det, da jeg forlod skolen. Jeg startede på kickboxing som 16-årig. Vi lagde jo noget kampsport dengang i tilbage i 80'erne. Ja. Det var jo en form for, ligesom carburetter, bare med folkedans i stedet for. Ja. Jeg lærte tranen, kan jeg huske. Polkertranen, det var en kampsport, vi gjorde meget i. Hvor stammer den fra, siger du? Jamen, det stammer lige fra syd for, lige syd for Kolding. Der er der mange, der dyrker det her. Det er ligesom det brasilianske carburetter. Ja, bare til folkedans musik. Ja, med hopsa. Ja. Ja. Hvem har fundet på den her kampsport? Jamen, det er jo noget, vi laver med drengene. Altså, det, jeg tror ikke, at det findes andre steder. Det er noget, vi laver for at forsvare os, når vi er ude at stjæle. Ja. Har I haft brug for den her sådan, folkedans kampsport, når I var i gang med jeres kriminalitet? Nej, som sagt, den smule kriminalitet, jeg udøvede, det var graffiti, der har man sgu ikke. Nå, men mener, dengang? Nå, jamen altså, jeg har jo fortrængt det. Da du smuglede knatter der og sådan noget, ikke? Jeg kan ærligt talt ikke huske så meget af det. Der er lige noget, der dæmmer med nogle, altså en gråsbogeforklædning, der var helt utrolig stram og sådan nogle ting. Det er sådan små billeder. Meget stram. Hvorfor, kan jeg spørge, hvorfor er alt sammen fuglerelateret? Det, er jo, det kommer fra dig, ja. Jamen, jeg tror, at... Det noget var, gør med din barndom? Ja, det var noget med min der, hvor jeg voksede op. Vi... Jeg var vokset op længe ude vestpå i et reservat. Mm-hmm. Som, et fuglereservat? Ja, et fuglereservat. Ja. Fordi din far var ornitolog, eller? Nej, de er opdraget af fugle. Nå. Du er fuglene som Mowgli. Ja, det er som Mowgli. Det er som Mowgli i stedet for ulve. Vi har, nu er der kommet ulve, det har været møgbær. Ja. Men dengang, det var fugle. Hvad er det for nogle fugle, der tog sig under sine vinger, kan man sige? Ja, det er til, kan man se, at de fodrede mig med orme. Og, hvad var det for nogle fugle, du voksede? Det var noget snapper, og det var noget... Men det var vadefugle det meste af det. Ja. Men det er jo en stor familie, du ved. Det er jo også derfor, jeg har 200 drenge i dag, det er, som at vi er en stor familie. Ja. Så du har... Men du fodrede også ved gyldbos i munden, så vidt jeg ja. Nå, så du spiste først, ja. Og så... Og du skal tykke godt, og så ud i mat. Ja. Er det noget, I har lagt på hylden, eller er det noget, stadigvæk I godt kan... Jeg har da datet nogle supermodeller, og jeg beder altså dem om at spise først. Ja. Og så kommer det. Penge, så gylper de mig i munden. Ja. Jeg er jo faktisk så sent som sidste år på Samsø Festival, tykket mad for en pige, der havde brækket kæben. Pomfritter med ketchup. Det er en sand historie. Hvordan foregik det? Jeg havde købt en bakke pomfritter med curry ketchup, så sad den pige ved siden og sagde, fuck, det dufter godt det der. Så sagde hun, må du godt tage den. Så sagde hun, det kan jeg ikke, prøv at se, så åbne hun. Så kunne jeg godt se hendes kæben, som var syet sammen. Så jeg kan kun leve i yoghurt, jeg kan ikke tykke noget. Så sagde jeg, skal jeg tykke det for dig? Det må du godt. Så tykker jeg en hel bakke pomfritter med curry ketchup, og så spytter jeg den ud i munden på hende. Og det værste af det hele, det er, at der var sådan en evaluering bid for bid, og sådan, var det godt nok sådan her? Ej, lidt mere spørgsmål, sagde jeg så. Nej. Mere stresket, jeg kan ikke helt sygt. Ja, det var meget ulækkert. Vi var lidt fulde. Men det er jo sikkert også noget, der har ligget i din underbevidsthed siden. Det har det måske nok, ja. I Flensburg. Men du har aldrig været anholdt, du har aldrig været i fængsel? Nej, aldrig. Nej. Hvad er det tætteste, du har været på at blive anholdt? Jeg tror... Altså, du flygter jo af en årsag, ikke? Der var en grund til, at... Jo. At der var en gang med nogle af drengene... Men det er, fordi jagtsæsonen har gået ind. Ja, de skyer. Det er bare instinkt. Det tilbringer meget tid i sit træne, kunne jeg sige. Så når det er sæson, og man ikke lægger på æg, som jeg går en del, så gælder det om at komme af steg. Ja. Der var en gang, hvor vi skulle... Det var... Jeg tror, at det var...
aprikoser. Vi skulle smugle aprikoser med færgen. Ja, hvortil? Oresund. Smugle aprikoser med færgen til Oresund til Forborg. Og det var en lang tog. Der var blæstermor. Og der kom, det var en landbetjent, der var med. Ja. Den der. Det var tæt på. Mit, jeg vil sige, naturlige spørgsmål er, hvorfor var det behov for at smugle aprikoser? Jamen, på Fyn i 80'erne, der var frisk frugt, det var som heroin jo. Vældig, der manglede have det. Mm. Og, hvad kunne du få for sådan en god moden aprikos tilbage i 80? Jeg tror, jeg fik et par duer og en stær. Ja. Hvad betalte du de her drenge med? Jamen, alt jeg spiste, det gølbede op igen. Ja. Så det fik jeg, de fik møg. Det fik kost og logi. De fik møg at spise. Jeg har kost og logi, ja. Fik lov til at bo i regn, og de fik aldrig om de kunne spise. Ja. Ja. Jeg ved, du mistede dine forældre, dine fugleforældre på en lidt tragisk måde. Ja. Og det er hårdt. Det Hvad var det, der tog livet af dem? De nåede ikke at blive gamle. Nej, men det var jo... Det var en gammel dame, som fødte dem med noget brød, der var... Det var mudderfod og snæpper simpelthen, som de fleste gør i Sønderjylland. Ja, det gør de en del, og så fødte hun dem med noget brød, og de fik galt i hals. Ja. Så det, fordi snæpper er jo ikke lavet til at spise brød. Nej, det er de ikke. Nej. Det er de ikke. Jeg ved, du tog en hævn på den gamle dame. Ja, vi hakket hende. Ja. Så hun døde. Er det eneste mord, du nogensinde har begået? Ja, det tror jeg. Og vi har hakket andre, men jeg tror ikke til hun døde. Nej. Thomas, hvis du skulle begå et mord, hvordan ville du så gøre det? Det kommer meget an på, hvad motivet var, hvis det var noget sådan rent professionelt. Rent professionelt, det er et hit. Jamen, så vil jeg jo sige en sniper-riffel på god lang afstand. Er du god til at bruge en sniper-riffel? Jeg var faktisk en af de bedste geværskytter i min deling, da jeg var i militæret, faktisk i hele kompaniet. Vi var to i hele mit kompani, der fik sølvmærke i skydning. Så du kunne være blevet sniper, hvis du havde været... Jeg kunne måske være blevet sniper, ja. Jeg har jo ikke synet til det. Jeg blev jo en lille smule nærsynet og skulle have briller. Så fik jeg sådan en laseroperation, men er stadigvæk sådan lige på minus 0,25. Altså, så du kan skyde laserstråler ud af øjnene? Nej, ikke laseropereret på den måde. Nå, okay. Selvom faktisk noget af det første, du sagde til mig, da vi mødte hinanden første gang, det var, at jeg lignede Cyclops, fordi dengang, der havde jeg de der Oakley-briller. Ja, du ligner her, fra X-Men, præcis. Ja. Men tegneserieudgaven, ikke filmudgaven. Nej, Scott Summers fra tegneserien. Ja. Nej, jeg tror aldrig, jeg var blevet sådan en verdensklasse-sniper, simpelthen på grund af synet, men jeg var rimelig færdig til at skyde. Så sådan, altså, i Danmark, der er der jo grænser for, hvor langt væk du kan komme fra folk. Du kan jo gå hen og slå dem i hovedet med en sniper-riffen. Men nej, altså hvis det var personligt, afstand, det. Hvis det var personligt, så tror jeg gerne, jeg ville mærke knogler knuses under mine hænder. Hvad skulle der gøre? Hvad skulle der til for at du ville knuse en persons knogle bare for at advare folk ud i Danmark, hvad de ikke skal gøre? Altså det kan godt være at det her, det lyder lige lovligt krads børstet, ikke? Men folk der snakker i biografen. Ja, hvor der var, så giver det ret dig. Der bliver jeg satme os rasende. Ja. Er du helt vildt? Det er helt utroligt. Og det værste er, jeg havde en oplevelse lige for nylig, da jeg var på biografen, og jeg forsøger at brænde ind, jeg forsøger sådan at holde det ind, og så brænder alt ud med det, så lyder det virkelig, virkelig hårdt, og jeg har glemt, at jeg er en voksen mand, fordi sådan føler jeg mig ikke, og de her, sidste gang jeg var på biografen, det var nogle drenge, de var jo 16-17 år, og man kunne mærke, så er det sådan virkelig bare, da det sådan fået, hold da kraft, det er det kæft, og så man kunne mærke, at de sådan tænkte, der var lige en voksen mand, der blev rigtig sur, og så kom jeg lige i tanke om, jeg har lige uddelt voksenskæld ud, og man kunne mærke, så blev det helt skoleret. Men det er da altid noget, de gjorde det. Det er fedt, altså, der er jo mange andre, der vil sige, hvad ved du, mand? Jeg har da oplevet, at der var en, der trak en kniv, fordi jeg bad dem om at lade være med at ryge hash inden i biografen. What? Gudskelov var han sådan helt håbløs. Han stod med den i fuldstændig udstrakte arm, hvor jeg tænkte, du kan ikke røre mig, du kan ikke strække din arm længere. Så jeg begyndte at grine af ham, og det freakede ham så ret meget ud. Han begyndte også at grine, fordi han var skæv, og så grinede de begge to rigtig meget. Så var han omkring 1,5 meter høj, og havde en rastafari-hue på, ikke? Så det var... Nej, han begyndte så ikke at grine, men det var sådan et fuldstændig åndssvagt optræning. Men det er bare så respektløst. Altså, ja, der er jo mange ting, folk de gør galt, ikke? Men jeg synes lige præcis den der, jeg skrev den faktisk også som status-update den dag. Næste gang, du føler trang til at sige noget i en fyldt biografsal, så prøv lige at kigge rundt
og anslå antallet af mennesker derinde. Multiplicer det tal med billetprisen. Og så spørg dig selv, om det, du har at sige, er vigtigt nok til, at du skal ødelægge for så mange penge biografbilletter. Og der er heller ikke nogen, der kan gøre mig mere rasende. Hvordan vil du dræbe et menneske, Torben? Jamen altså, nu når vi lige så snakker... Han vil i hvert fald være nøgen, mens han gjorde det. Jeg har da ingen idé om. Du har aldrig leget med tanken om at myrde nogen? Jo, det har jeg. Men altså, så det, men det er jo ikke... Det vigtige har ikke været selve mordet. Det vigtige har nok mere været slippe afsted med det delen. Ja, ja. Og så noget helt... Altså, så tænker jeg sådan helt... Husk, en gang i gymnasiet læste vi sådan et Edgar Allan Poe-historie, der hed The Task of Amontillado, der sådan omhandlede, hvor vigtigt det der var med sådan nogle... altså vigtigheden er at slippe afsted med, når man sådan skal rette op på en ugerning. Det tror jeg, det vil være meget mere det, der var det vigtige for mig, hvis jeg var blive udsat for en eller anden person. Det vil det der med bare skyde ind med en sniper-riffel. Men nu sagde du selvfølgelig også, det ville du ikke gøre, hvis det var personligt. Det ville bare være for at slippe afsted med. Det ville være meget vigtigt for mig, at personen ville vide, hvorfor først. Altså det ville være sådan noget, hey, kan du huske, da du gjorde det og det og det og det? Ja, det skulle du aldrig have gjort, fordi prøv at kigge ned. Nu sidder du oven på en bombe. Men de vil jo vide det i utrolig kort tid. 28 sekunder til at tænke på det. Ja. Ja. Men det er rent nok, de vil jo lide i kort tid, som, har, ja, som Thomas siger. Det er rigtigt. Men de skal stadigvæk de skal have fra. Men det er jo ikke nogen, der siger, at de skal have fra i kort tid. Man kan også bare få lukket dem ned i en kælder, som murer dem ind. Så kunne de jo bare sidde der, indtil de døde af sult. Så kunne de jo tænke over, hvad de har gjort. Mikke, hvis du skulle have... Thomas og Torben var nogle af de bedste drenge, du har haft. Ja, det var de. Ja. Er du her i dag for at prøve at lukke dem tilbage i din fold? Altså... Jeg kan mærke, mindre er lige talt. Der er ikke så lang tid tilbage. Kan du prøve forklare os, hvad der gav med din krop? Du sidder meget forhåbret og krum. Hvad er der sket? Men fjerne er ved at falde af. Altså, det er jo, om man så må sige, det visner. Ja. Alt visner. Men hvorfor er din krop så forhåbret og krum? Jamen, det er den jo, fordi jeg mangler kærlighed. Ja. Okay. Jeg mangler kærlighed. Og det er jo det med alle drenge, de flyver væk. De flyver fra reddet. De flyver fra reddet, ja. Ja. Og der mangler jeg dem til at pusse min fjer og være det for mig. Men jeg kan mærke, at det lager mod enden. Og der er et imperium, som måske kunne have brug for et par nye prinser. Jamen jeg kan sige, fordi både Thomas Hartmann og Torben Chris har ret gode stand-up-karriere gående for sig. Altså, de er ret godt på vej. Hvad kan du tilbyde dem, som en stand-up-karriere ikke kan? Jamen, et meningsfyldt liv, tror jeg. Ja. Hvad er der meningsfyldt ved at være topkriminel i dit imperium? Men du er jo noget for andre mennesker, som betyder noget. Mm. Altså, hvis jeg... Ja, og du har ikke meget respekt for stand-up, vel? Nej, det betyder ingenting. Det er ren sprallehallo. Jo, ja, det er jo ikke... Hvad er det værste ved stand-up, synes du? Jamen, det er jo, du stjæler ikke noget. Du stjæler ikke noget for noget. det er der faktisk nogen, der kommer. Det tror du, snakke med enkelte komikere. Men fra publikum jo, du stjæler ikke noget. Du står bare der med en hat på. Det er ikke... Ja. Det er ikke jeg tror, du skal snakke med Henrik Brun om. Han har optrådt for folk. Jamen, Henrik var jo også en producer i gamle dage, men han var også... Han var også en gammel lærling. Ja, ham har vi glemt for længe siden. Ja. Han må kunne smule rigtig meget i sin... Ja, han glemte, du ved, når man skulle gylde op igen, det glemte han. Han beholdte det simpelthen. Ja. Ja. Men du kan tilbyde dem noget, som komikken ikke kan, og det er en mening. Ja, en mening. Mening med at stjæle for folk, jo. Ja. Det var meget vigtigt, fordi folk bliver berørt på en anden måde. Det er jo ikke bare at grine og bare sige, ha, det var sjovt. Det er også at sige, nu græder jeg, du har ødelagt mit liv. Ja. Der kan du mærke, at du virkelig har indflydelse på folks hverdag. Altså jeg vil sige, at det giver jo god mening, når man tænker over det. Når man virkelig tænker det til ende, fordi hvad havde Star Wars været uden Darth Vader? Ja, det er rigtigt. Han betyder meget hvorfor, for... Hvorfor sagde jeg lige Star Wars? Star Wars. Star Wars. Det er det der sønderjyske, der ligger i det. Hvad havde Star Wars været uden Darth Vader? Darth. Og du kan se, de to drenge her, så skal de lave store show her til med jul og nytår. Og så meget seriøst, de kan hjælpe børn i det harde skidt. Ja, for deres show, de hjælper jo, de har jo ændret deres liv til at gå ud og hjælpe andre mennesker. Det påvirker måske en lille smule. Det er velgørenhed, det de laver, ikke? Jo, de hjælper en lille smule for børn. Tænk på, hvor mange børn de kunne stjæle fra, hvis de brugte den samme tid. Det er mange flere børn, de kunne påvirke. Så du kunne godt tænke dig at lave et modshow af Comedy 8? Ja, det ville da være dejligt. Det kunne være godt. Kan du prøve Comedy Raid. Ja, præcis. Hvad skulle det gå ud på? Jamen, der blev inviteret med en masse børn ind,
og så stjæler man alt, hvad de har. Det er altså ikke sikkert, at det vil blive en rigtig god tilbagevendende begivenhed. Skulle det på tv, ligesom Comedy 8? Men det kan vi godt. Det tror jeg, det er jo fint. Ja. Og så når de sendte det, så stjal vi også det. Altså, ja. Hvem skulle være med i showet? Alle. Alle hvad? Alle der kan lave noget med fugle, jo. Altså, ja. Og hvem er det? Kan du bare nævne bare? Drengene er jo naturtalenter, men jeg tænker, hvis du skal se på folk, som døbes set er fugl. Lasse Remmer, han er fugl. Han er fugl. Tænker, at sådan en som Hjortøj, han er en stor fugl. Hvad er det for en fugl, han er? Han er med en gås. Ja, han er en gås, ja. Ja. Og det er selvfølgelig farligt at være gås til jul. For man risikerer jo... man risikerer jo den helt store tur, jo. Så der er nogen, der har talente, der er nogen af de unge mennesker, som har talente, hvor man tænker, du kunne være en god fugl. Ja. Han risikerer at ende som Fars Hjortøj. Fars Hjortøj? Fars. Ja, som sagt, Thomas var god til at smule, men... det har været rørende at se jeres møde igen her efter så mange år. Vi har desværre ikke så meget mere tid, så jeg vil spørge først dig, Mikke. Er der noget, du gerne vil lave reklame for, når du gerne vil have, folk skal gå ud og opleve ude i verden? Jeg tænker, de skal gå ud og stjæle nav. Ja. De skal gå ud og stjæle nav, og så skal de se folk være kæret. Der er ikke noget, de skal ud og se nogle optrædende eller eller andet, du gerne vil have, folk kigger på? Nej, det er noget høj, det hele. Thomas og Torben, hvad vil I foreslå, folk gå ud og lave? Hvad vil I plukke, som det hedder nu om dagen? Jamen, det kommer an på sådan inden for en hvilket... Hvad er som helst, tror, de godt tænke, at... Altså, Comedy 8, der ligger lige om hjørnet, er jo en oplagt ting, men derudover så glæder jeg mig personligt til Tobias Dybvads One Man Show. Som er snart? Som er rimelig snart. Okay. Det kan sgu faktisk... Nej, jeg er ikke sikker på, om han er startet eller ej, men det ser jeg frem til. Okay. Jeg ser frem til Thomas Hartmanns One Man Show. Ah, du har et One Man Show i starten næste år, er det ikke, Karin? Jo, 31. i første. Godt. Men først Comedy 8? Ja, først Comedy 8. Godt. Jamen, så siger jeg sgu tusind tak til Thomas Hartmann og til Tom Chris. Det er også, der tager. Og til Mikke selvfølgelig. Tak for det. Tak for det. Moin.